Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag spiller vi en Obby. Vi spiller en Obby, og den hedder Escape Miss Anitron's Detention, så vi har eftersidning i skolen. Altså, Malle og hendes veninde er også med i spillet her. Nå, Sofia, skal vi stikke af fra hende, den onde dame der? Vi skal ikke falde herned i hvert fald. Nej, det er ej, ej. Ja, hvad, for du skulle ikke falde ned. Nej, det ser du da ikke, hva'? Gå ind til døren! Ej, slap du fri? Ja. Eller jeg er ankommet til toilettet. Er du ankommet til toilettet? Ej, hvor spukket, Sofia. Du elsker sådan nogen her. Ej, det elsker jeg ikke, for det er lort. Ej. Det værste mareridt. Åh, der er sådan anden. Nej, nu kommer anden. Nej. Ja, ja. Nej, jeg blev spist af anden. Det er en skolelærer. Og hun har kun et ben som hjul. Og hun har kun et hjul. Og du skal hive i den der. Nå, hvor er I henne? Der var Bella Waffle der. Og Malle står herinde bagved. Pull the fire alarm. Okay. Vi trykker her. Sådan der. Ja, igennem døren. Nå ja, fordi... Ej, se. Se, hun bliver helt... hun kan ikke tåle regn. Og hun er en robot. Så vi løber. Så jeg tænker, at vi skal... Åh. Ej, det er faktisk en nøjer. Nej, det er nøjeren. Hvor er Malles veninde? Er hun ikke med? Det kan jeg ikke se hende. Eller ikke mig. Jo, hun er der. Nej, Sofia, hun er efter mig. Hun jeg kan ikke engang se hende. Hun er efter mig. Jeg skal garanteret herned, så. Nej, jeg kan jo ikke se, hvor jeg løber henne. Jeg følger bare efter Malle. Ja, gør det. Og hendes veninde. Jeg kan se Malle hernede. Hun er efter mig! Er hun også efter dig? Ja, nej, kan jeg komme ud her? Langsom. Nej, jeg kan jo ikke komme ud der med, Sofia. Det kan jeg heller ikke. Prøv at tage en anden vej. Hvor er I henne? Hej. Hvor er du? Det ved jeg ikke. Nå? Jo, Malle er her. Jeg følger efter Malle. Nej, nu kommer hun efter mig. Jeg regner med Malle, hun kender vejen. Jeg har fundet hakken. Det gør hun ikke. Pas på. Nej, jeg døde igen. Oh my god. Jeg kan slappe fra hende. Gør du bare hende? Der er en pil her. Vi skal den her vej. Den er god nok. Og herop. Sådan. Følg pilen. Hey, ja, og så skal du hoppe op i hullet herop til den ene side. Her, jeg står herop. Ja, sådan. Så mangler vi Malle. Ja, og ja. Min veninde. Det er den der. Ja. Ja. Kan så, Malle. Så. Og grund til, at det ikke lige er med på vinen, det er fordi, det er ikke så meget plads. Ja, vi kan ikke være her. Ja, vi kan ikke være her. Nej. Ui. Så, er I med? Jeg tror, hendes veninde døde. Nej. Jamen, så må vi hellere vente på hende. Altså, jeg tror, hun røg ned. Ja, hun kommer derover. Vi venter på hende. Det er godt gjort, hva'? Malle stikker bare af. Vi skal herned. Ja, meget flot, Malle. Meget flot, Malle. Ja. Nå, hvad skal vi her? Vi skal ikke falde herned i hvert fald. Nej. Ej. Ja, hvad? For du skulle ikke falde ned. Nej, det ser du da ikke, hva'? Kan jeg kun stå på dem i et bestemt stykke tid, eller hvad? Det ved jeg ikke. Ja, det kan jeg. Det er nok sådan noget. Ej, nu døde jeg igen. Vent på mig for søren da. Jeg klarer den på første forsøg. Nå da. Fordi jeg bare hoppede videre, uden at stoppe. Nåede lige. Ja, nåede lige. Hun er der, så vi skal lige vente. Ja, vi venter. Ej, far, vi skal se, om hun dør. Ej, kødhakkemaskinen. Ja, vi kan se, om hun dør her. Ja, det gjorde hun. Det gjorde hun. Hvad, Malle, hun er bare stukket af, eller hvad, fra sin veninde? Igen. Nå, det er da godt gjort. Meget sødt, hva'? Meget sødt, Malle. Ja. Det kan være, at vi også kommer til at stikke af. Skal vi se, om vi kan finde Malle herinde? Ja. Prøv at spørge ikke at blive hakket til kødfars der. Så. Run. Okay, run. Skal vi vente? Run. Ja, hun kommer der. Malle lytter ikke. Nej. Hun kom igennem. Hendes veninde. Ja, hun er der. På min døde. Hvad? På min døde. Kom op ad trappen, Sofia. Er hun der? Ja, hun er der. Jeg kan ikke se hende. Jeg kan ikke se dig. Ej, jeg døde også. Nå, du døde der. Så, vi venter på jer. Den er nemmere. Nej, nu kommer vi ned og skal spille basketball. Woohoo! Det ved jeg ikke, om jeg gider. Nå. Fordi vi skal jo bare igennem døren. Kan man ikke tage bolden? Nej, det kan man ikke. Hvad er det? Gå ind til døren! Ej, okay. Hvad skal vi? Skal vi skyde hende med basketball? Nej, du skal aflede hende, og så skal du løbe derover. Ja, det var nemt. Man skal bare gå rundt i en rund cirkel. Ja, bare en rund cirkel, ja. Det er nemt. Så, hej. Nu stikker vi af fra dig, robot. Du følger stadig efter mig. Ja. Jeg er død. Jeg er død. Nej. Nej, det fandt jeg da ud af. Ej, hallo. Jeg er død. Som er heldigvis nem at aflede. Vi skal ind her. Er det på toilettet? På toilettet? Ej, Sofia. Nej. Skulle jeg ned i hullet, eller hvad? Det ved jeg ikke.
ikke? Var der et hul i toilettet? Slap du fri? Ja, eller jeg er først lige ankommet i toilettet. Du er ankommet til toilettet? Sådan, nu er jeg. Okay, hvad skal det her? Må vi ikke røre det der, jeg ved ikke som helt, jeg puster ud? Jeg ved ikke helt, hvad vi skal her. Nej, jeg er død, jeg er død. Jo, vi skal ned i hullet her. Jeg er død? Nå, er du ikke engang hoppet ned i hullet? Nej, jeg er slet ikke kommet så langt. Ej, hvad skete der? Det kan man ikke. Nå? Altså, oh my god. Nå, jeg må godt gå hernede. Nå, okay. Ej, hello. Hvad skal jeg hoppe over her? Du kan bare hoppe over. Jeg kan ikke hoppe over. Nå, du skal lige vente på mig, ikke? Ja, jeg venter på dig. Ja, du nåede det. Sådan, ja, det var godt, Sofias. Altså, Malle, hun kunne godt lige vente. Ja, det kunne godt. Nå, hun er der. Hun var bag mig. Nå, nå. Åh, der er meget mørkt her. Det er virkelig svært at se det rør der. Jeg kan godt se det. Og der er virkelig langt ned, kan jeg se. Ja, jeg har prøvet at falde derned. Ja. Der skulle have en ballon. Hente ballon. Nej, vi glemte, at jeg viste ballonen. Ja. Hvad for ballon? Den der kælder. Nej, den der. Jeg så ikke nogen klovn. Jamen, før der var heller ikke en klovn. Nå. Jeg sagde, der var en ballon. Nå, der var en ballon? Ej, den så jeg slet ikke. Den røde ballon, den var bag dig. Nå. Ej, hvor ærgerligt, jeg ikke så det. Nå, vi venter lige på Sofia. Jeg er her. Det er Malle. Nå, det er Malle, ja. Undskyld. Vi skal lige have Malle med. Så. Ja. Far, vi skal op hernede. Ja. Nu går jeg. Du skal passe på anden, står der. Anden? Ja. Jeg kan ikke se nogen. Nå, det kan du nok lige om lidt. Der kommer garanteret en anden her. Nå! Anden, kom på! Ja. Den er robotan. Åh, det kan jeg da godt se, ja. Ej. Ej, nej, nej, nej. Hvor skal vi hen, Sofia? Jeg er død, jeg er død. Der må være nogle røde pile i sted. Jeg er død. Ja. Der må være nogle røde pile. Ja, der er rød pil her. Ja, vi skal ind i røret herovre. Jeg er kommet igennem. Jeg venter på jer. Åh, det var der var Sofia der. Hvor blev Malle af? Hun døde. Malle døde. Nå, vi venter på Malle her. Kom så, Malle. Ja, nu kommer hun. Hun klarede den. Hun klarede den. Hvor er hendes veninde? Hun gik ud. Det er Nå, vi skal herop. Ah, nej. Ah, okay. Skal lige passe på ikke at få kortet hovedet af? Nå, det var for sent. Ja, jeg kunne jo ikke se den. Jeg gjorde det jo lige. Okay. Nå, mig og Malle, vi døde. Nå, nå. Så venter jeg på jer herop. Det var da en ulækker vask, det der, hva'? Der kommer Bella Waffle der. Ui. Det er Sofia, der kommer op her. Malle er på vej. Så, Malle kommer nu. Jeg kan gå igennem den her ting. Nå, hvordan kan du? Nå, det var bare fordi, man skal på hårdt. Ej, jeg fik... Det her det er god til. Jeg tror, de laser. Det her er god til. Ja. Gik Malle Svend ud, eller? Det ved jeg ikke. Sådan, jeg er... Og det her Malle også. Ja. Okay, kan vide, hvad skal her? Jeg ved ikke, hvor Malles veninde blev af. Nå. Nej, jeg tror, hun gik ud, så Malle hun bare går. Det kan godt være. Det kan være, at der var for mange med. Jeg ved ikke. Hvad står der? Der er tegneundervisning herinde. Art class. Ej, hvor spookigt! Sofia, du elsker sådan nogen her. Hvad er det? Kom. Ja. Ej, det elsker jeg ikke for det. Du skal undgå mannekingerne, står der. Oh my god, lort. Det er værste marit. Prøv at se, har du set tegningen af Mona Lisa herovre? Den tegning herovre. Jeg døde tilfølgelig. Ja, er du døde tilfølgelig. Ej, far, hvis du går ind hjemme, så er der så et ansigt, der kommer frem. Er det rigtigt? Okay. Ej, hvor spukket. Og han skræk mig i hovedet. Ja, det gør noget som ej. Nå. Nå, vi skal ind herovre. Ja. Lad os prøve. Ej, der er bare Mattes veninde der. Ja, far, jeg så var det godt, det der. Det der. Ja. Nå. Kan du lige på mig, jeg er klar lige nu. Hvordan skal jeg kunne komme forbi her? Ved du hvad? Ved du, hvorfor der er rødt her? Det er fordi, det er her, man fremkalder billeder. Hvad? Det er herude, man fremkalder billeder. Billeder? Ja, billeder. Det er et mørkekammer, hedder det. Hvad er et mørkekammer? Det er sådan et med rødt lys. Nå. Okay. Så du skal bare op ned i hullet, eller hvad? Jeg ved ikke. Kan jeg klare den? Nå. Op ned i glasset. Nå, okay. Ej, jeg døde. Nej. Jeg kan se det. Det er fordi, jeg kigger på din, så jeg troede, jeg kunne gå. Ej, hvor spookigt. Nå, vi skal finde nogle røde pile sted. Hjælp mig lige med at finde røde pile. Ja, det kan jeg ikke. Nej. Ej, mand, eller Sofia, jeg blev fanget. Tillykke. Tak. Ja, det var da lidt. Okay, jeg prøver at se. Det er da dejligt, hun har lys på sig. Ja, så kan man se hende. Ja. Ja.
Det har du ret i. Og så kan man også se de røde pile, ja, når man går efter. Men hvor søren kommer jeg ud her? Ja, jeg ved det, jeg kan bare. Nej, nu fanger hun mig igen. Eller også, Sofia, tror du slet ikke, man skal falde ned i det rum her? Det skal man sgu da ikke, man skal falde ned i det andet glas. Ja. Det tredje, tror jeg. Jeg tror slet ikke, man skal falde herned. Jamen, hvor... Jeg tror altså, man... Hun bliver ved med at fange mig. Jeg tror altså... Nej, jeg tror, du skal gå henover. Nå, her. Ja. Jeg er død. Jeg er død. Det gør jeg ikke. Jeg venter på jer herovre. Tillykke. Melle hopper herovre. Hun hopper og hopper. Jeg er død. Og Sofia er død. Det er svært. Ja, ja, sådan. Skal du passe på, at jeg kan falde ned i vinduet, Melle. Ja, det var nemt. Nå, det var godt. Det var godt. Ikke så nemt. Ja, sådan der. Vi jeg fandt ud af ind. Det. Vi har lidt svært ved at komme ind med Melle. Nå. Hov. Og I tog bare den hurtige vej, hva'? Ja, man kan lige så godt bare hoppe ned, ikke? Ja, det kan man da. Okay, hvad skal vi? Cafeterie! Wow. Det er altså en spooky skole, det her. Nu kommer hen der, garanteret. Man må nok ikke røre for det der. Pinke. Ej, Sofia. Det er kokken. Er det kokken? Han ser godt nok ikke særlig rar ud. Jeg tænker, vi skal ned der, hvor han kom. Åh, ja. Jeg kan dog ikke se, hvor jeg løber hen her. Jeg kan godt se, hvor jeg løber hen. Ja, vi skal ind igennem døren her. Wow, for vi skal ind. Nej, vi skal ikke ind ad døren. Det kunne man ikke. Du skal i hvert fald ikke ind der, hvor køkkenet er. Ah, skal vi ikke. Nå, nej, okay. Fordi der kan, du kan ikke nå at åbne døren, og døren er alligevel også låst. Ja, døren er låst, det prøvede jeg nemlig også. Men hvor skal vi så hen? Jeg ved det ikke. Jamen, prøv at finde ud af det. Det er jo besværligt. Det er meget besværligt. Det er det altså. Men jeg tænker... Jo, altså jeg tænker, vi skal ind herovre. Er døren låst hernede? Nej, jamen, vi kan ikke nå derind alligevel. Åh, herop. Der. Nå. Vent lige på mig. Jeg venter på dig. Der kommer Sofia, der kommer Malle. Nå, det er fordi jeg ikke så det her. Jeg så bare ja. Døren. Nå ja. Så. Er det her en labyrint eller hvad? Ja, det er lidt en labyrint. Hvad står der? Du skal svømme, står der. Ej, jeg er dårlig til at svømme. Ej. Der kommer anden sikkert eller sådan noget. Ja, helt sikkert. Nej, det så, tror jeg ikke. Vi svømmer og svømmer og svømmer. Ej, jeg tror sgu ikke anden kommer. Fordi vi kan ikke svømme væk, jo. Ej, nej, herinde kan vi ikke rigtig svømme nogen steder. Andet end, end bare i røret. Ja. Nej, men jeg løber svømme på den samme måde. Ja. Nå, vi skal op. Nå, vi skal op her. Ja. Op, op, op. Nu er vi i en svømmepool. Det er her anden, sikkert det. Næh, vent, hvad? Vi skal op herover. Jeg tænker, vi skal ind ad døren, ikke? Nu er vi i en svømmehal. Ja. Gordon står der. Hvad er det? Det er et navn. Åh, oh, nej. Nu skal vi her. Nej, nu kommer hun garanteret igen. Hvad? Get. Du skal nå over til bussen. Du skal nå til bussen. Hun kommer jo den her vej. Ja, hun kommer jo derovrefra. Åh, der er sådan en nej, nu kommer anden. Nej, ja, ja. Nej, jeg blev spist af anden. Ej, shit, kom jeg da også. Nej, ej, nu kommer de alle tre efter os. Ikke så man når ind i bussen. Ej, Sofia, det bliver svært. Jeg er nået ind i bussen. Gør du? Ja, de kan ikke komme ind. Det er derfor. Ja, mig og Malle, vi er nået ind i bussen. Gjorde I det? Ja. Ja, bussen er her, bussen er her. Skal man ind fra ja, den anden side, ja, eller hvad? Ja, det skal du. Ej, nu kommer kokken. Ja! Yeah. Nej! Hvordan kunne den fange mig ind i bussen? Nej, den nåede ikke ind. Jo, det gjorde jeg da. Nej. Det synes jeg. Vi prøver. Ej, prøv at se den anden der. Så går du udenom ham. Jeg går udenom ham. Det er det, jeg. Yes, jeg tror, det var ret. Det er den her vej. Skal nej! Det nåede den! Åh, jeg nåede det! Hvorfor kan de kigge på det? Se, de står der og prøver at fange mig. Det ligner alle på at spise. Ja, hej hej med jer! Kan I have det godt? Ja, der står Sofia her. Malle står der. Jeg skal ja. Nej, far, vi skal op på den her, så kan vi slå rundt. Er det rigtigt? Jeg skal ud. Jeg skal ud af min bus her. Nå, skynd dig. Du er på korsaget. Ja. Det er mig. Hvor? Åh, ja. Oh, yes. Skal jeg da gå ind i den? Joho. Sæt dig. Ja. Du har ikke sat dig. Nej, jeg står op. Ja. Hvordan kan du sætte dig? Åh, oh, hvordan fungerer den her? Åh oh, ja, se her, Sofia. Hold da op. Ej, jeg brød mig med alle. Ja. Ja, nu står jeg også. Ja, ja. Det er, vi kan også prøve gyngen her. Prøv at se her. Wow. Woohoo. Den vil jeg også prøve. Tak fordi... Åh oh, ja, Sofia væltede lige ned af rutsjebanen. Tak far, fordi... Du skal lige have den her og ja. Den her. Åh, oh, far, man kan lave en salto med en blå. Kan lave en salto? Du skal tage en blå. Den nå, der. Den der, okay. Gå ind og så prøv at tage den nå, her. Nå ja. Og så prøv så. At hoppe. Åh, ja, jeg laver flikflak og alt muligt her. Hvad laver Toren så? Den kan du bare løbe hurtigt og lave salto. Tak fordi I så med på den her video. Håber, I synes, den var sjov. Og Malle, hun var altså den, der kom først ud. Jeg var den, der kom sidst ud.
Og jeg ved ikke, hvad der blev af Males veninde, men vi tabte hende undervejs, tror jeg. Var der for mange? Nå. Skiftes. Var det slet ikke hende, der var med? Nej. Nå, nej, så vi ventede på en anden. Jeg ventede på en anden. Ej, det var pinligt. Nå, men tak fordi I så med. Hej hej. Hej hej.